Jeg hedder Sten. Jeg har været i praktik herude i airportafdelingen, hvor jeg har sat og arbejdet på sortår, bestemt LS4000-sortåren. Jeg kendte Tavoymer igennem en praktikdag, som jeg mødte på tredje semester. Jeg hedder Anny, og jeg tog mit bachelorsemester herude i praktik, hvor jeg sad i Product Engineering, hvor vi sad med krigsbæk-anlægget og arbejdede med det. Men jeg fik en plan udleveret allerede inden jeg startede, allerede over, faktisk over hele praktikforløbet, men meget specifikt omkring de første par uger, så jeg vidste hver dag, hvad det var, jeg skulle. Altså, jeg fik en følelse af, at man var klar på, at jeg kom, og der var ligesom noget til mig, og man vidste lige, hvad det var, jeg skulle. Så man kunne godt mærke, at det havde været praktikant herude for. Og det har jeg også oplevet, at det er rigtigt. De hjælper en, hvis der er noget, man er i tvivl om. For de kan godt huske, at de selv har været nye engang herude. Ja. Det hjælper virkelig. Det er man god til. Ja. Altså, folk er rigtig gode til at vide, sådan, hvad hinanden står med, og man er god til at hjælpe hinanden. Selvom man sidder i en helt anden afdeling, så hvis man ved, at Torben inde ved siden af, han har styr på et eller andet bestemt produkt, så kan man sagtens gå ind og høre med. Jamen, i min praktik der arbejdede med det her produkt, Crispack, som er BEUMERs Lufthavns bagagesorteringssystem. Og det var også det, jeg arbejdede med i værkstedspraktik. Der sad vi med udvikling af det, både kigge på, hvad vi skulle forbedre til den næste version, men også optimering af den version, som var nu, og de tidligere versioner. Altså, i min praktik, der sad jeg... det har været lidt blandede arbejdsopgaver, jeg har haft. I starten, der har det været det første måned, det har været meget selvlæring og træning. Så jeg har sat og lavet et system inde i et 3D-program. Og så efterfølgende, så har jeg hjulpet på et andet lufthavnsprojekt, hvor jeg har sat og lavet el-diagrammer. Simpelthen trukket kablerne til de forskellige bokser og sådan noget. Det der de manglede, kiggede efter fejl. Set om vores 24 volt den sidder, hvor den skal. Og der har jeg rigtig brugt min ekspertise med hvad der jeg ved med elektronik og strøm. Udover at sidde på kontoret og sidde og arbejde med tingene teoretisk, så havde jeg mulighed for at gå ned i BEUMERs testcenter. Det her store område, hvor de prøver mange af de nye produkter af, og mange af de nye tiltag, men også nogle af de ældre produkter, som står egentlig frit til at arbejde med. Hvis man har et eller andet, man gerne vil prøve af, så er det rigtig nemt at komme ned og prøve det, man lige gerne vil, og stå med hænderne ned i det. Jeg har helt klart fundet ud af mere om mig selv, og hvad det er, jeg godt kan tænke mig at arbejde med senere hen, igennem BEUMER og igennem min praktik. Jeg er blevet studentworker herude på mit 6. semester. Og så har jeg så bare fortsat med det, jeg havde gang i før. Jeg er så blevet fastansat oppe i Site Integration og skal arbejde med noget helt andet end det, jeg lavede i min praktik. Men det er også rigtig spændende. Jeg skal arbejde med logistik lige nu. Men det er også den historie, jeg typisk hører, synes jeg, at der er mange praktikanter, som ender med at fortsætte herude. Det er en stor, ordentlig virksomhed, som giver mange muligheder. Jeg kunne klart anbefale at tage praktik herude, både værkstedspraktik og bachelor for maskinmester vedkommende. Ja, i samme måde. Så jeg kunne klart anbefale at komme i praktik ude i BEUMER.